Jeg vil rigtig gerne fortælle lidt om Københavnersnudens hundetræneruddannelse. Det er fordi, når man bare sidder og læser ind på siderne, så kan det være lidt svært sådan lige at finde hoved og hale i det. Så det her det er en mini-gennemgang af uddannelsen. Uddannelsen varer 12 måneder, og vi starter i august 2025 og slutter i august 2026. Der er ikke nogen undervisning i juli måned. Uddannelsen er bygget op på den måde, at vi mødes en lørdag om måneden, og der har vi teori, og der dykker vi ned i et af de ekstremt spændende emner, der er på uddannelsen. Så mødes vi ydermere hver torsdag aften, og det er så enten 3 timers online undervisning, eller også er det 1 times fysisk undervisning ude på træningspladsen i København. Det vil være sådan, at man hver måned kommer til at få en opgave. Man kommer til at få en skriftlig opgave, som simpelthen gennemgår nogle af de spørgsmål, man har haft til teori. Og på den måde så sikrer jeg mig, at I kan følge med, at I har forstået teorien, og at jeg har forklaret det og undervist i det godt nok. I sikrer jeg derimod også, at I er med, og på den måde er I bedst stillet i forhold til den endelige eksamen. I vil ydermere også få 2 til 3 praktiske opgaver, som skal optages og afleveres. Og det er øvelser, I træner derhjemme med jeres egen hund eller med den lånehund, I har til uddannelsen. De her små øvelser, det vil være sådan en form for små delmomenter, som ender med til sidst at kunne blive sat sammen i alle mulige forskellige variationer. Og det betyder, at når I skal op til den praktiske eksamen, jamen så har I faktisk langt de fleste af de delmomenter, I skal bruge for at sætte det sammen til nogle af de lidt længere og mere komplicerede øvelser. På den måde så handler hele uddannelsen om simpelthen at gøre jer klar til den endelige eksamen. Og fordi vi også ses så tit, jamen så kommer der til at opstå et stærkt fællesskab, og der kommer til at opstå den her tryghed, der gør, at man også føler sig tryg ved at dele både glæder og succeser, men også frustrationer og nederlag, for dem vil der selvfølgelig også være nogle af. Inde i vores lukkede gruppe, der kan I lægge videoklip op af jeres egen træning, som jeg så kigger på og giver feedback til, og hvor I også gradvist kan begynde at give feedback til hinanden. På den måde udvikler vi os også som hundetrænere. Uddannelsen er delt op i 2 dele, det vil sige, at man kan starte med at tage den første del, det er hundetrænerdelen, og der bliver man klogere generelt på hund, generelt på læring, på sprog, på læringsteori og på teknikker. Og så kan man også vælge at tage overbygningen til instruktør, og det er til dem, der gerne vil ud og arbejde professionelt med hunde. Man kan vælge at simpelthen købe det hele samlet fra starten af, så sparer man nogle penge. Eller man kan også vente og starte med hundetrænerdelen, se hvordan det føles, giver det mening, er det det rigtige for en. Og så kan man altid supplere med overbygningen, hvis man senere hen føler, at det er det rigtige for en. Så uanset om du bare vil blive klogere på dig selv og på din egen hund, styrke jeres relationer, jeres samarbejde, blive generelt klogere på hunde, eller om du gerne vil gå hele vejen ud og arbejde professionelt med hunde, så kan du altså vælge Københavnersnudens hundetræneruddannelse. Hvis du har spørgsmål, så er du velkommen til at sende mig en mail på mail@københavnersnuden.dk. Jeg vil meget gerne ringe dig op, hvis du har brug for at få svar på nogle konkrete spørgsmål, eller bare har lyst til en snak. Du kan også blive ringet op af en af vores uddannede hundetrænere, som er uddannet hos Københavnersnuden og nu også arbejder som træner. På den måde der kan du få den vinkel, altså hvordan er det at være kursist, hvilke overvejelser har man måske inden man tilmelder sig, hvordan er det at være på uddannelsen, og hvordan bruger de uddannelsen den dag i dag. Så kontakt os endelig, hvis du har brug for mere information, og ellers tak fordi du kiggede med.